Først mandag. Emma. Energien af et hop er lige med fotonens energi. Vi så for eksempel her, hvor vi havde skat nummer 2 til 3. Der hoppede elektronen. Elektronen hopper. Han laver det hop. Og så udsender den sådan en, så kommer der en foton ud. Her er en rød foton. Så det er energihop. Det resulterer i en lyspartikel, som har lige nøjagtigt den energi, som det hop det giver. Så der er ikke noget energi, der bliver væk. Der er ikke noget, der opstår.